Brug for hende. Ja, vi skal jo ikke. Ræk lige hånden op, de fire mænd, som, eller de fire, som bliver udenfor. Nu. 1, 2, 3. Vi skal lige have Annie Kane. Der er 4. 1, 2, 3. Vi kan lige tage Annie Kane her. Hvem skal vi have? Johanne, du går ned på midtbanen. Midt. Ja, midt. Og så går Annika helt frem. Og så tager vi lige... Vi tager på midten. Vi tager lige nord ud igen lidt. Nord, kommer lidt ud.